Hej og velkommen til en episode af Ghost Recon Phantoms, tror jeg. Ja, det er jeg ret sikker på. Jeg tror jeg skal spille som Assault, og så kommer jeg en episode som Recon, og en som Support. Jeg har andet våben til Assault, men jeg ved ikke hvad det hedder, Standard, jeg tror det er en bipod, hedder det vist. Og så har jeg ikke noget sigte på, og ellers bare start scenene. Og til sniper har jeg en Sentinel med også en bipod og en lasersigt, eller en laserpire, hvad det hedder. Og hvad er det? Det hedder en hvad er det her? Hvad er det her? Og en suppressor. En meget dårlig en, som der også spiller penge. Men det er det jeg har til begge, og jeg kan se at vi kommer midt i et. Midt i et. Så det her bliver nok ikke så langt. Men det bliver sjovt og hyggeligt. Jeg synes specielt det at spille det er sjovt, fordi det er strategisk skydespil på en måde. Se, det døde jeg allerede. De der sniper, de er mine bedste venner. Men når jeg selv spiller som, så er det bedre. Og som support, så har jeg alle starttingene, og de her 2 skills. Og ham her skill, det er, eller hvis jeg ikke har spillet det, så vidste jeg ikke, at de havde sådan, se, nu kan jeg for eksempel bruge det her, så løber jeg hurtigt, og så, når jeg løber ind i mine fjender, så vælter de. Og sådan at min teammate skal skyde dem. Ja, okay, han lover. Så det er også en skill, man kan få til soldier. Sådan at man, så når man laver sådan en nuke, så man chokker dem alle. Og så kan de andre ens teammates skyde på dem imens. Okay, kaldelsest. Og hvis jeg chiller lidt stille, når jeg skyder, så er det fordi, at det er, ja, det er et skudspil. Det er lidt svært at snakke imens. Fuck. Se. Jeg skal nok bare have lavet være med at lege med den og snakke. Nu kan jeg også lige i tanke om, at jeg ikke har burst på, som der er min yndlings, altså sådan skydemode, eller hvad man kalder det. Men det kan jeg nemt at få, bare ved at trykke X. Så kan I se dernede ved våbnet, så der semi, auto og burst. Og så burst som en yndlings. Men semi er meget god, sådan alt sniper med assault rifle. Men burst er lidt god til begge dele, både dræbe dem og... Men jo. Nu skal vi se om vi kan finde nogen. Så jeg håber den her lyd bliver god. Men jeg tror at jeg oplever den uanset om den bliver god eller ej. Fordi der er nogle problemer med lyden på Fraps, jeg tror nogle af jer kender det måske. Hvor at lyden er super dårlig. Altså den der optagers lyd er super dårlig. Ja, og det prøver jeg meget at fikse. Men ja, det kan jeg ikke rigtig. Jeg kan ikke endnu i hvert fald. Spar op til en mikrofon, som jeg kan købe, som det forhåbentlig hjælper. Se, nu dør, ja. Jeg død. Nu kan jeg prøve at vise den her, som om der er den anden brugt, hvor der så kommer alt det der elektron ud. Når den lige er oppe med mit liv. Oh shit, jeg glemte faktisk at sætte mig op, for vi ligger forstyrret på Skype, men ja, det er lige meget. Jeg tror ikke, der er nogen, der ringer til mig. Hvis der er, så ignorerer jeg det bare. Jeg ved faktisk ikke, om I kan høre. Jeg prøver lige at skrue lidt ned. Audio.
Og hvis I kan høre noget musik i baggrunden, så er det fordi min storesøster kan høre musik, men det tror jeg ikke I kan, fordi det er meget lavt. Jeg kan næsten ikke engang høre det. Se, det er så mine sniperens ability, det der detected by scan. Hvor han så kan se mig igennem mur, det er et slags wallhack. Og så kan han også gøre sig usynlig. Det er hans 2 skills. Gør sig usynlig og lave sådan en wallhack, så hans teammates og ham kan se os igennem murene. Nu slutter runden, kan I se. Og det ser ud som vi vandt den her. Men ja, det er lidt spændende om vi vinder den næste. Men det er ikke sådan noget, hvor du kan skifte class midt i gamet. Så jeg laver en episode, hvor jeg spiller som assault, en med sniper og en med, hvad det hedder, support. Sådan at jeg kan, ja. Sådan at jeg kan spille lidt som dem alle sammen. Fordi nu kan I se, jeg fik ikke nogen chance for at skifte fra assault til noget andet. Så ja. Jeg bliver nødt til at stadigvæk spille sammen med ham. Ellers vil jeg være det hele inde i en episode. Se. Så kan man sådan lægge sådan noget, stå op og sidde ned i sådan en cover. Men lægge sådan noget, det er forskelligt til gode ting. Eller det er forskelligt til gode ting. Det er forskelligt til... Det kommer an på, hvordan det er lige går. Og, hvordan banen er. Altså, prøv at se. Nu bruger jeg så min F. Så nu watcher jeg lige lidt, sådan at de andre de kan få lov til at skyde dem. Imens de er stunnet. Hvis de gad. Se. Sådan kan jeg bruge den. Og så hvis min teammates var lidt søde, så kunne de skyde dem. Og så har jeg en stor, nem chance for at skyde dem, fordi de ikke kan gøre noget. Ja. Fuck. Han der, han er dummer. Fuck, det ved jeg. Han var vist usynlig ham der, tror jeg. Nej, det ved jeg ikke. Det kan godt være. Det lignede det. Men ja. Og support, de har sådan en de har en skill, hvor de laver sådan en skjold rundt om sig, så de bliver uafvendelige i noget tid. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad deres anden ability er. Men jeg har dem begge to. Jeg er bare ikke så vild med support, så jeg har ikke spillet rigtigt. Så pas på. Nå, ja, det forstår jeg ikke. Okay, han kigger stadig. Det er ikke lækkert. Hvis jeg nu ligger under, ja. Kigger han stadig? Yep, det gør han. Kig væk, Taco. Den her bane, det er helt klart min yndlingsbane med sniper, men nu starter jeg med assault, så det bliver lidt svært. Så hvis du trykker på Q, så kan du skifte synsvinkel, eller hvad det hedder. Jeg kalder det for synsvinkel. Okay, det var sådan en sniper. Det er lidt dumt at hamle op med en sniper sådan en der kan, men det er lidt svært at se, hvad det er. Måske skulle jeg ikke have taget mit scope af. Okay, vi har lige mistet Charlie, så nu er det, altså sådan plejer det at være, nu er det også der taber. Så jeg har ikke oplevet det en gang endnu, hvor det ikke har været sådan. Den der får det første point, har stort set vundet. I forhold til hvad jeg har oplevet, så er det sådan. Nej, nu får vi så Charlie igen. Hvis vi får den, så er det første gang jeg nogensinde har prøvet det. Ud af, jeg har spillet 2 timer som sniper, 40 minutter med ham her, og 20 minutter som support. Så jeg har ikke spillet det for meget, da jeg spiller. Men spiller det noget tid. Se, der troede jeg så lige, at jeg kunne nå videre, men der var så en Fluffy, der dræbte mig med den sniper, som jeg også har. Fuck. Det var ikke meningen. Men ja, som sagt, undskyld, hvis lyden er lidt dårlig.
Jeg prøver at få det fikset. Men det går ikke så godt. Altså, jeg lavede min stemme. Jeg fandt ud af, at jeg kunne lave min stemme højere. Men så kommer til gengæld også meget med baggrundsstøj. Og det er det, jeg ikke er så vild med. Men ja. Jeg vil lige leve med det, indtil jeg får penge. Okay, nu er min device klar. Kan jeg ikke lige se nu? Der fik jeg en. Og der er næsten død på grund af den her sniper. Jeg tror ikke, det er så smart, hvis jeg løber til det næste cover allerede. Okay, jeg er go for det. Ja, det klarer jeg. Okay. Se, nu prøver jeg at sidde op. Så jeg kan se nogen. Det er lidt svært. Men jeg prøver. Jeg kan ikke lige se nogen. Vi laver en one-fold herover. Løber herover, så jeg kan secure target. Og så skal vi bare capture. Defend det her point. Ja, nu kommer de derover. Nu dør ham der. Alias. Jeg er rimelig sikker på. Nej, han fik den begge to, tror jeg. Han mangler sten. Der er en, der bruger skjold. Det er en support, som der bruger skjold. Så kan han bare løbe ud og skyde mens han har skjold. Der mister han det. Så nu er han ikke over endnu mere. Ja, det giver mening. Så kan han tage den her side, så tager jeg den her. Yep. Det er første gang, det nogensinde sker for mig, det der. Og det mener jeg nogensinde. Ud af de 3 timer, jeg har spillet, sådan cirka. Det er første gang. Han er lige der. Når han popper ud, så prøver jeg også. Tag dem. Død. Så det næste point. Prøv lige at lægge mig noget sådan noget. Det virker tit rimelig godt, især hvis du gemmer dig en nyt lige. Prøver lige at kravle ham. Håber på det bedste. Yep. Nu kan vores team gå videre. På grund af mig. Nej. De burde gå videre. Der er ikke nogen. Okay, der er en til. Ja. Snarere er nogle gange rimelig OP. Især hvis du er den der stand, som jeg har. Jeg skal måske prøve at bruge lidt semi her, så når jeg kan vise jer det, og ja. Sådan jeg kan tegne på shotgun. Det er et våben, som hvad det hedder, som assault og support har, som I kan se. Så her, det er så det våben man starter med, og det er det shotgun. Ja, så starter man med de to. Så jeg vil lige på burst igen, fordi jeg tror de er begyndt at komme ind. Shit, det var ikke meningen. Jeg tror de er begyndt at komme ind på C. Kan tage dem med C. Ja, de kan tættere på. Jeg tror jeg sætter den på auto nu, fordi ham der han er rimelig retard. Der står en to sniper deroppe. Så det kan være, jeg skal sætte den på semi nu. Så ham der han ramte mig næsten, og ham der han ramte coveret lige 2 cm fra mig. Okay, han tager den side. Så skal jeg tage den farlige side. Sniper hele lortet. Det gør ondt.
Jeg tror, han rammer mig i benet, ham der. Fordi at, det er, hvis du rammer i hjertet, så er det, jeg tror, det er et skud for at dø. Og hvis du rammer i benet, så skader det intet. Så rammer, eller jo, det skader noget, men ikke så meget. Og hvis du rammer i hovedet, så er det, så er du stået på et skud. Så det kan mene. Jeg prøver lige at gå med shotgun. Jeg har ikke prøvet at få et eneste kill med det endnu, i forhold til hvad jeg ved. Så det bliver sjovt at prøve den. Jeg er ikke lige shotgun-typen. Yndlings og sniper og bruge pistoler og kaste knive og sådan noget. Det. Men der er ikke nærkomstvåben i det her spil. Det synes jeg er meget ærgerligt. Det kunne de godt bruge nogle gange. Fuck. Mr. Charlie, fordi han står der. Så jeg lige at washer. Okay, nu burde de ikke kunne tage Charlie, fordi jeg står her. Oh shit. Jeg skulle den der efter den anden. Og jeg har et liv. Wow. Fuck, han havde ikke så han først lige, da han skudte mig. Men ja. Det er et meget fedt spil, og det er gratis på Steam. Så jeg foreslår, at I skal ind og købe det, skulle jeg sige, ind og downloade det. Men hvis I kunne lide den her video, altså det er ikke fordi jeg slutter nu, men hvis I kunne lide den her video, eller gider at skrive hvad mig og hvem vi skal spille, så vil vi gerne prøve at se, om vi kan skaffe spille det. Nu er godt nok, okay. Der er en sniper dernede. Der er en masse i den her side. Og der var en sniper. Jeg tror den her, hvis vi skal bare holde til, så er det også der vinder. Og runden er slut om 2 minutter, så runderne er ikke så lange, men jeg tror der er omkring 3 på en, altså et game, eller hvad man siger. Jeg ramte rigtig dårligt, kan I se der. Jeg har 140 liv, og jeg har 109 nu. Og hvis du rammer sådan nogenlunde i maven, så skader det, jeg tror det er 59, sådan halvdelen af det liv i hvert fald. Og der er misset, kan jeg se. Og så når han holder pointet, så kan jeg lige løbe over. Nå, okay. Fint nok det. Kunne jeg så ikke. Han må jeg heller lige tage. Men altså man kan også have granater, men jeg gider bare ikke, altså det er sådan, hvor du får 5, hvis du køber noget for 270 kroner i spillet. Så får du sådan 5 granater. Og det synes jeg bare ikke er pengene værd. Fordi jeg kan rigtig godt lide granater, men jeg er bare ikke så vild med. Se, så kan jeg lige snige mig. Så skal han så lige løbe ud og skyde dem, hvis man spiller ud, men ja. Der er nogen, der ser rimelig nybegynder ud, men det er ham der ikke. Kan jeg se på hans tøj. Hjelm. Han er død. Ham der, kan jeg ikke lide. Han er lidt irriterende. Smålig irriterende. 142 damage, og han rammer mig omkring halsen. Så damage deal. Det var alt det jeg skadede med den her. Med den der drone ting jeg har. Ups. Lidt, jeg skal lige have mit tastatur lidt til der på, så når jeg kan lægge mig lidt mere tilbage til min stol. Nå,
okay, det... Geronimo! Run forward! Se nu stadig ligger der, det gør han. Idiot. Siger jeg, så dør jeg. Prøv at se, om jeg rammer 2 gange i hovedet. Med en assault rifle, så skal det 52, så det vil sige, det skade sådan omkring 100. Ham der, han spiller så lige den der. Kom hurtigt frem. Det er super dumt. Nu fik det Charlie. Så nu er der meget mere tid på. Jeg synes også, det er ærgerligt, at man ikke kan skyde igennem glas. Fordi det er noget, jeg godt kan lide i skydespil. Dejligt den her. Yep. Vi skal bare capture det igen. Og når vi har captured det, så tror jeg slutter. Fordi jeg aner ikke, hvor lang tid den her video har været. Glem at sætte timer på. Men... går nok. Oh shit. Halløj. Halløj. Han skal have intet på mig. Det gør han der. Så er han død. Ja. Jeg gjorde sådan, at vi kunne tage pointet i det mindste. Men ja. Jeg tror, jeg slutter nu. Så vi ses.